Det er stadigvæk den 6. november 2018. Så nu skal han til at grave den sidste meter. Men der går et rør, et brunt rør dernede, kan jeg se. Det må han ikke rive af. Den tager meget jord ad gangen, den der. Det må da være hurtigere at bruge en skovl. Det tager for lang tid, det der. Så nu går man med trillebøgerne den anden der. Tak kun lidt ad gangen. Du går væk med det. Kan det virkelig betale sig? Det må da hurtigt fylde trillebøren op. Og kun gå et par gange. Når jeg så går han Lukas der og smider det ned i randen. Det er det jord, der er for meget. Der ryger ved siden af. Så går han igen, ham der. Så nu rammer han den der, den brune, det brune rør, kan jeg se. Ja, vi skal jo snart genhuses. Vi skal jo snart genhuses nede på Holger Danskes vej nummer 17 i Helsingør på første sal. Noget der er renoveret og ombygget. Holger Danskes vej i Helsingør, der ligger det krydser. Den krydser Hamnes Vinge. Nu river han. Ja, bare for han river det der brune rør op. Det bliver lige hævet op om lidt, hvis ikke han passer på. Hold da op, mand. Og så tager han skoven og læser det op på den her. Det var da smart. Det var da godt. Det er godt, Lukas. Bare gå i gang, du. Ja, han skal have det hele med.
den der rende, der skal gå hele vejen hen til det store røde rør der, som går op over jordhøjden. Jeg tror, han er færdig med at grave nu med den graveko, eller det rendegraver der. Så nu må han da efterhånden være færdig. Nu må han da efterhånden være færdig med at grave med den der rendegraver der. Hva? Må det ikke det sidste mundfuld, den tager nu? Jeg tror, han har fået lavet det ham der. Nu er den færdig. Jeg tror, den er færdig med at grave den der rende nu. Ja, Lukas, han kiggede op til mig, da han gik forbi det her, fordi det er ham, jeg har mest kontakt med, at det der bygget, det der renovationsarbejder. Vi stopper her.